at stikke din jo. Kan vi lave hele nedlægget, hvor vi bare står og vipper? Hvad? Nå, Claus, vil du spørge os om noget, eller? Nu ved jeg, hvad vi skal, hvis det går galt med det radio, Peter. Jeg stikker det ind, jo. Så laver vi sådan et singlegram, dansogram. Så kan so folk... what? I'm still up 30 grand from the last time I stikker det ind, jo. Ready, Eddie. This motherfucker.